Hallo. Løjse. Ja. Jamen, det må så være dig, der er Lars. Ja. Og du er Mr. Pussy. Poxy. Cat. Poxy Cat. Har du noget, Lars, estimat på, hvornår pigerne de dukker op? Nej, jeg har bare fået låst op og tændt forfaldelsen af. 1.700. Jamen, det har ikke noget med at gøre. Jeg har bare fået låst op og tændt forfaldelsen af. Ja, men det er også bare sådan en cirkus. Det eneste, jeg får at vide, at der skulle komme en polterappen, og så skulle der komme ind og underholde. Så skulle jeg tænde forfaldelsen af. Godt. Ja. Ja, men så vil jeg da også bare gøre mig klar, sådan lige tusse rundt og komme i stødet. Lars, er du ikke lige sød for at give den en bøn mere? Lidt mere. Lars. Lige lidt mere, ja.